Rasmus Gud, sådan en, hvad skal vi sige, umiddelbar reaktion efter, at det er så blevet en konstatering, det ikke lykkes at komme i kvindeligaen. Hvad strømmer igennem dit hoved i øjeblikket? Jamen, alle forfærdelige følelser i virkeligheden, altså det... Igen, der er jo mange ting, man kigger på, der Odense-kampen, som vi jo bare skulle vinde, og Næstved-kampen, som vi jo aldrig må smide i første runde. Så altså, helt forfærdelig følelse nu, også gået igennem, at AGF var foran, og så scorer OB til slut, og så har vi ikke nok i forhold til målforskellen. Så altså, lige nu er det helt forfærdeligt, og altså, utrolig ked af det på holdets vegne, og er også den der følelse af lidt at have svigtet holdet i og med, at jamen, altså, det, nu lykkes det ikke igen, og det er et helt fantastisk hold, vi står med, og de har gjort det rigtig, rigtig, rigtig godt, så det er bare forfærdeligt ikke at kunne gøre det igen. Jamen lige præcis, ja, for det sidste år var det jo også et mål fra, og det var også, skal vi sige, et ondskompleks DR. Hvad er det, der gør i år, at det så ikke lykkedes? Er det noget, der ligner sidste år? I startede jo fra start med nyt hold igen i sommer. Nej, jeg tror, det var mere vores start, at det var den, der kostede rigtig meget. Fordi vi blev jo rigtig, rigtig gode og vandt 5 i streg og gik ubesejret i 7 og de her ting. Så altså, jeg tror, det går tilbage til starten, som det altid er. Altså, det, som jeg sagde sidste år også, det handler om de første 3-4 kampe. Det er dem, der sætter tonen for det, og pigerne gjorde jo alt for at komme tilbage og var med og havde også andenpladsen i et øjeblik og kunne, havde også muligheden for at sætte os selv på førstepladsen og havde også muligheden igen næst sidste kampdag imod AGF. Så altså, vores muligheder har været der, men det lykkedes ikke i år.